hjælper sin mor. En morgen, da Willy Rap kom ned for at få sin hvepsegrød, så hans mor meget bekymret ud. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det her hus ser så forfærdeligt ud, sagde hun. Jeg ved ikke, hvornår de vinduer sidst er blevet pudset, og køkkenet her er ikke blevet malet i årevis. Rap, sagde Willy. Tror du ikke, far gerne vil male køkkenet? Din far, han er alt for doven, sagde Willy Raps mor. Det nytter ikke noget. Hør her, Willy Rap. Jeg er nødt til at gå hen og besøge Mary Pickles. Hun har det ikke så godt for tiden, og mens jeg er væk, vil jeg gerne have, at du passer huset og rydder lidt op i køkkenet for mig. Det kan du sikkert sagtens klare. Og så kunne du måske også hente nogle snegle til vores middagsmad. Ja, mor. Da hun var gået, tog det ikke Willy Rap ret lang tid at få ryddet op i køkkenet. Der var nemlig ikke nær så rodet, som hans mor syntes. Så tog han en skål og gik ud og samlede en masse dejlige snegle, og bagefter skyllede han dem, så de var klar til middagsmaden. Hvad skal jeg så finde på? Sagde han til sig selv. Nu har jeg det! Rap! Hurra! Jeg maler køkkenet, så bliver mor overrasket, når hun kommer hjem. Han skyndte sig at samle alle møblerne midt i køkkenet. Så hentede han det store kar og gjorde malingen klar. Og da han havde rørt det hele godt sammen med en stor grydeske, var Willy Rap parat til at gå i gang med arbejdet. Han fløj op og ned og frem og tilbage, mens han brugte næbet til at holde malerkosten med. Og inden længe var den første væg færdig. Og så den anden væg. Og så den tredje væg rundt om kaminen. Men da han skulle til at male den sidste væg, skete der noget forfærdeligt. Da Willy Rap vendte ryggen til vinduet for at dyppe malerkosten i malingen, opdagede han ikke, at hans far kiggede ind. Og Willy Raps far blev selvfølgelig overrasket over det, han så. Men før han kunne sige et ord, havde Willy Rap malet ham over hele hovedet. Da Willy Rap hørte sin far gispe og stønne, blev han så forskrækket, at han gav slip på malerkosten, så den faldt ned i karret og sprøjtede endnu mere maling op i hovedet på hans far. Rap, det må du undskylde, far. Rap, vent bare til at få fat i dig, råbte han. Men da han havde fået maling i øjnene, lagde han ikke mærke til karret, og i næste øjeblik faldt han på hovedet lige ned i det med et stort plask. Lige det samme kom Willy Raps mor ind i køkkenet. Du godeste, hvad i verden er det, der sker? En snemand i mit køkken, og han er levende. Nej, mor, det er far, sagde Willy Rap, og så begyndte han at græde. Selvfølgelig var det ikke længe, før Willy Raps mor fandt ud af, hvad der var sket. Og så måtte Willy Rap pumpe vand ud over sin far, til han blev helt ren. Bagefter gav hun ham en stor skefuld hostesaft, så han ikke skulle blive forkølet, og så blev han sendt i seng, så han kunne få varmen. Men da Willy Raps mor så, hvor flot han havde malet køkkenet, nænnede hun ikke at skælde ham ud. Den aften kunne Willy Rap ikke lade være med at tænke på, hvor sjov hans far havde set ud, da han faldt på hovedet ned i malingen. Og så begyndte han at le. Rap, godnat.